nu. Jeg gider ikke mere. Nu stopper I. Nej. Ej, jeg er ligeglad. De er simpelthen for langsomme. Jeg magter det ikke. Hej. Og velkommen til Kaber Live. Det er i hvert fald noget tid siden, at vi har spillet hvad live? Among Us. Okay. Jeg nåede ingen task, okay? Og det er ikke mig. Morten, du skal tie stille. Jeg har stories lige nu, hvor jeg finder, det er dukket i gården. Og jeg ser Morten gå derfra. I 2022 har vi overhovedet ikke spillet Among Us. Jeg tænker, det måske er blevet opdateret, siden vi spillede det sidste. Jeg ved faktisk heller ikke, hvad jeg tænkte, for vi er kun mig og Cap. Ja, nu prøver vi at se, om vi kan spille med nogle andre. Jeg skal lige rykke den her, så du ikke kan se, hvis jeg bliver en pasta. Jeg ved bare, du er typen, live. Du er typen. Jeg kan faktisk se din skærm. Du skal ikke kunne se min skærm. Jeg kigger ikke over på din skærm. Når jeg redigerer den video her, og jeg kan se, at Cap, han, for hver gang han kigger over på min skærm, så kommer der en straf til ham, og det kommer til at ske i en anden video. Så må jeg slet ikke kigge på dig nu. Ej, det er fint. Vi ja, okay. Og jeg kan først se det, når jeg begynder at redigere videoen, om du har snydt for hårdt. Det er bare snydt for hårdt. Prøv at se mig live. Jeg har en flamingo på hovedet. Jeg kan tydeligt huske... Se lige, når det starter. Morten, hvor dårlig han var til det her. Nøj. Kappe død. Jeg for helvede Kappe. Lige en tand ned, så er der det rum. Jeg kan ikke huske... Er det ikke admin rum? Admin hedder det, ja. Ja, der så jeg Morten stå, og så lå der et lig. Vent, skal I så gætte, hvem der er morderen nu? Skal vi starte med at lige kaste Morten under bussen og sige, Morten, hvad for nogle tasks har du lavet i den her runde? jeg har ikke fået mod at gøre noget som helst. Har du heller ikke dræbt Kappel så, eller hvad? Jeg har slet ikke gjort noget. Jeg løb bare rundt og fandt ikke, hvad jeg lavede. Har du set mig? Ja, har du lort på hovedet? Ja, øjenbryn. Ej. Ej. Ad, stop. Okay, så er vi i gang, Leif. Er han nøje, ham der? Er du... Jo, sådan der. Ej, var du imposter? Ej. Hvem var det? Er der en efter dig? Hvem var det? Vi må ikke hjælpe hinanden, jo. Hvorfor løber de så stærkt? Altså, jeg tror, det er Ariel Part. Jeg kan slet ikke. Jeg løber bare rundt og... Ham der Melon Merrill med. Ej! Døde du? Seriøst? Ham der er sygt nøje. Det er mig, der er død. Det er sygt dig. Nej, fuck, har der dræbt mange. Altså, er det sådan noget, hvor man skal snakke, eller hvad? De skriver. Hvem fanden chatter jeg? Kan man ikke det som gæst? Jeg tror, det er ham her. Ej, seriøst, han var bare sygt nøj, han løb efter mig. Hvem gør sådan noget? Mig, der er død, mand. Den der swipe. Ham der, han er sygt nøj. Han er sygt nøj. Ham der. Så skal du se, hvad de skriver. Jeg kan sgu da ikke bare call. Hvad? Er der ikke nogen, der skriver noget? Jeg kunne da bare trykke på knappen. Jeg stemmer ham der, for han er sygt nøj. Det var da sygt irriterende, at folk... Okay, så blev han smidt. Okay, man kan faktisk ikke se, hvem der stemmer på hvad. Det er meget smart. Ej. Så blev han bare... Hvorfor, hvad fanden laver han? Han skulle da ikke bare trykke på knappen uden at vide noget. Jeg har completed all task. Nu skal jeg lige over på overvågningen herover. Jeg har aldrig nogensinde brugt overvågning, men det er vist sygt klogt at gøre. Siv, han brugte det altid. Jeg ved jo godt, hvem der er imposteren. Ja, det ved du. I don't want to be here anymore. Toastmaster, han er den. Nu går jeg lige hernede, og så ser jeg, om der er et dead body. Hvor fanden løber han hen? Okay, ham der er sygt nøje også. Altså, de er fandme... Hvorfor løber de efter mig? Så for helvede. Ej. Han caller det sikkert, det er dig, der han. Jeg tror lidt, det er Totalmaster, Maser. Ja, jeg ved det jo godt. Ja, det ved du. Punchy Kurt. Ej, det er fucking mig. Nej, jeg kan ikke skrive. For helvede, du bliver kicked nu, Leif. Du kan ikke forsvare dig selv. Hvorfor mener de, det er mig? Ærligt? Nej. Ej, vi er to. Hvad gør man så? Så bliver det tight. Altså, er det jo fordi, de tænkte sådan, at han er ikke nogen grundlag til det. Ja, men det er jo ham. Det er jo ham, så. Det ved du ikke. Det ved jeg. Han skal ikke... lave efter ham. Han skal hedder og fløjne væk. Du skal sgu da ikke løbe efter ham. Så bliver han endnu mere. Så bliver de alle sammen størst på dig. Du er også sygt nøje, du løber bare efter alle. Nej, men jeg har passet på hende, hvis jeg var dig. Jamen, det er ham der, Laser der, eller Maser. Det er det. Det var ham, jeg callede. Men han er godt nok dårlig. Ja, det er ham der. Jeg holder lige øje med ham på det, cam. Det var den her, der slog. Ej, han løber 100p over til mig nu. Han er derovre. Hvor kæft, er det dårligt, han har slået hjem. Ej, fuck, han er i security. Ej. Hold øje med ham, han skal ikke dræbe nogen. Og hvad er der en anden? Nej, mener du det? Hvorfor? Chok. Hvad skriver de? Ej, nu er det ham der, seriøst, nu stopper de. Det er sjovt, for du kan ikke forsvare dig selv. Er det fordi du... Jeg ved ikke, om det er fordi du You are in game chat settings are set to quick chat only. You must be signed in to change this. Nå, det er this. Derfor. Fallout Top. Nej, Tozel Maser, det er dig. Eller så er det Worms Serenia. Worms Serenia? Worms?
votes. Åh, oh, der er alligevel to, der stemmer ham. Ej, der var en, der skrev, at man skulle stemme på dig. Ham der whimser igen der. Ej, nu stopper han. Altså, det er ham der, jeg siger, ikke? Mm, nej. Hvad? Jeg siger ikke noget. Det er ham der, mand. Ja, prøv at se, han stopper rigtig. Han stopper rigtig. Er du bange for mig, eller hvad? Er du bange for din mor, eller hvad? Altså, skat, du er sygt dum, du løber sådan efter folk. Ej, ham der ikke gør, ham der ikke gør. Han er fucking nok. Nu går han op og trykker og siger dig. Du løber jo, du er mega sus, jo. Jamen, jeg har jo completed alting, jo. Du skal kunne da ikke løbe efter mig, sådan der. Nej, jeg går i security og står. Jeg er 100 på. Nej, nu kommer han. Jeg skal ikke tro, han er nede. Ja, se der. Han er lige dernede. Tror du ikke, han havde slået dig ihjel, hvis du var ham? Det er ham der. Det er Totem Mazer. Du kan glemme det ikke, har du. Altså, ærligt, tror du ikke, han har slået dig ihjel der, hvis du var ham? Nej, fordi der er ikke nogen døde endnu. Der var morderen, han slår ikke nogen ihjel i det her. Så. Jo, jeg er blevet slået ihjel. Jeg er den eneste, der er blevet slået ihjel. Det er jeg oprigtigt. Jeg er den eneste, der er blevet slået ihjel. Ja, så falder spætten. Han står bare et sted og venter. Ja, han står op ved security. Nej. Jo. Nej, han gør ikke. Det gør han ikke. Nej, du skal ikke kigge skærm. Det er Fallotube! Han kom op fra træ! Ah! Jeg har fundet morderen. Han kom op, det er vi enige. Det er ham, den hvide. Jo, han kom op af den der. Ham der, hallo, ham der, ham der, ham der, hallo, ham der, ham der, kom nu, hallo, venner, hallo. Ej, var jeg den eneste, hallo, Tom Mason, I'm so sorry en, that der, I... Der er en, der er så sus. Jeg er mega ked af, at jeg beskyldte dig, Tommy. Nej, Total. Altså, den der imposter er bare sus. Ja, den der imposter, det er ham, der er en hvide. Jeg så ham komme op af trakten. Jeg så ham komme op af trakten. Ej, seriøst, nu er du træls. Jeg så jo den hvide. Du skulle ikke stå og forsvare ham. Okay, du kan alligevel ikke skrive. Det er Maralonian. Han er lige der. Nej, han er løbet rundt hernede. Han er den dårligste imposter i hele verden. Jeg går over og slår mit kamp nu. Jeg gider ikke mere. Nu stopper jeg. Det kan godt være, det er Tom Page, men jeg er rimelig sikker på, han live. Ej, jeg er ligeglad. De er simpelthen for langsomme. Jeg magter det ikke. Hvem var det? Maralonian. Maralonian. Du kommer ikke til ham. Ja, de ved jo ikke, hvad du stemmer på. Hvad vi? Han var da også sygt dårlig. Nej, vi er simpelthen nødt til lige at lave en bruger i det her, fordi vi kan ikke skrive. Hvordan det er, man? Yes! Så kan vi chat. Så kan vi chat. Har du en ost på hovedet? I'm the ost boy. Okay, Leiben. Okay, du må ikke kigge. Jeg kigger ikke. Der er en imposter. Og det er sikkert Leib. Jeg hader den her. Det var den, man altid... Ej, lad nu være. Leib, du går væk. Hvis du slår mig ihjel, Leib, så skriger jeg. Download. Jeg har så kørt på lige nu. Ej, der er Leib. Leib, du går væk. Hvorfor ser du så modbydelig ud? Jeg har på fornemmelsen, det er ham der me-truffle. For nu er det to gange, han går ned til et sted, hvor han ikke har nogen opgave. Leib, du må ikke. Døde du lige? Og hvad lavede han der? Nøjeren? Hvad skete der? Det er nøje. Jeg kruller fuldstændig ud lige nu. Det der, det aner jeg jo ikke. At Leib, hun har ikke en chance. Det der har man jo ikke kunne førhen. Har jeg ikke en chance? Nej. Kasper. Ah, okay. Kasper, ja. Er du død igen? Ja. Ej, det er den imposter. Jeg er ikke så god til engelsk, vil jeg godt lige have lov I til at sige det. Jeg kommer til at udstille mig selv nu. I didn't see anyone. Der er ikke nogen, der skal stemme på mig. Nu stemmer de jo på dig, når du står. Jeg er ikke en imposter. Det har jeg sgu da ikke skrive. Det har jeg ikke skrevet. Jo, det skrev du. I don't know who is imposter. I don't know imposter. Green, I'm safe. You clearly saw me reporting, not killing. Okay, han er virkelig travlt med at sige, det ikke er ham der. Så det er ham. Det var ham, der dræbte dig. Det var ikke hovedet. It's egghead. I'm not imposter, I swear. Yeah. Ej, okay. I was doing task. Okay, han skal bare virkelig forsvare. Der er ikke nogen andre, der har skrevet. Der er ikke nogen, der har beskyldt ham. You are not imposter. I know him. I know him. Så må man lige præge. Do not kill me, or you're banned forever. Ej, han ryger. Der er fandme en. Ja, det var ham, der ægghovedet jo. Ægghovedet? Hvor har du den påstand fra? Nej, hvad? Hvorfor røg der ikke nogen? Jeg er sygt god til det spil her. Hvorfor kan jeg bruge den her? Jeg vil ikke gøre så for helvede. Ej. Hvem er det så? Eskimojo er røget. Do not kill me. Det er det, man kan klæde sig ud som andre. Imposteren kan klæde sig ud som andre. Seriøst? Ja. You're sus. Ej, han er... I'm confused. Really? It's Tent, he's sus. Jamen, han har så travlt med fucking op. Ja, jeg stemmer Tent. Det var nok for mig, for jeg synes også, han var mega sus. Jo, ja. Goodbye! Så lad os se. Wow, steam pasta! Sådan, Leib.
Altså, han var virkelig også dårlig. Han var bare sådan... Der var ingen andre, der skrev... Det var han, ikke mig. Han var bare travlt. Du var ikke mig. Det var ikke mig. Green, you saw me. Det var sådan... Alle andre bare sådan... Okay, slap dig af. Spille dengang, før han ikke gør. Mm. Der var jeg måske også lidt tændt. Du ved, når vi spillede. Jeg er ikke! Det er ikke mig, mand! Hvad fanden siger I? Jeg er ikke imposter, mand! Der er fucking bare ikke nogen, der har beskyldt dig. Der er, sådan, der er ikke nogen, der har sagt noget. Ej, der er en, der ligner en gulerod. Ej, cutie. Gulerod. Ej, hvordan kom du så hurtigt dernede, Leif? Det er sus. Ej, catpick, du røg. Catpick. Hvad hedder han? Catpick. Catpick. Didn't you really try to shut up before I rape you? Oh. Did not see anything. Ja, yeah, kick tent. Han rører tent, han rører i svingen. Han er en idiot. Ja, jeg synes også. Det der, han er alt for meget. Han er for aggressiv. Ja, han er det, også sygt dårligt. Hvor fanden blev han af? Nå, alle sammen stemte på ham. Nå, det var på den måde. Er der en, der har stemt på mig? Var det dig, Cap? Cap! Hvad? Stop med at stemme på mig! Jeg stemmer på det dig. Stop ham, da han er sygt nøjeren. Wrong my thick. Clearly, yes. Tent. I was with Catpick. Kasper. Kasper. I love Catpick. Det var ikke engang mig. Så rører han. Hvem er, var det ham? Han røg gulderoden. Was not him. Hvem var det, der sagde, at det var ham? Jeg tænkte, hvis det er Catpick, jeg lige... Ej, Tent, han laver ikke, han laver ikke tags. Nej, han... Nå, han går lige ved siden af mig. Han kigger sygt sørst på mig. Han kigger sygt sørst på mig. Ikke sygt sørst på mig. Hov, lover Indian, skal gå ind i lover. Der var en, der forsvandt. Jeg er sgu da på vej, jeg er sgu da på vej. Slap nu af, slap nu af. Vi skal se, hvem det var. Nej, det har jeg ikke tid til. Hvorfor? Okay, Catpick gik derhen, selvom den var ordnet. It's so much Catpicks. Der er en, der lige er forsvandt. En, der lige er forsvandt? Hvor fanden er lover Indian? Hvad så? Report for helvede. Nej. Hvem var derovre? Der var two. Seriøst, du skal løbe. Når jeg siger, at der er nogen over i Lower Engine, der er morder, så løber du. Jeg var på vej ned i Lower, så kom Catpick ned. Det er ikke Catpick. Hvem beskyldte Catpick nu? Det var mig. Prøv at se nu. Hvorfor tror du, det er Catpick? Ja, det er ikke ham, fordi jeg har stået sammen med Catpick. Nej, men det var ham den lyserøde. Hvad fanden hedder han lyserøde? Det var ham, jeg hele tiden tænkte. Hold kæft, jeg mangler mange ting, mand. Ej, det var ham, jeg troede, det var. Det er... Ej, hvad fanden var det lige, der løb efter? Nej, det var ikke Kate. Where is the dead body? Og Eskimo skriver også, at det ikke er mig, eller det der. Sådan, mand. Det er Tent, mand. Eller Posey, han angreb mig med det samme. Posey, you are dead! Og nøj. Ej, live. Ja, bare se live. Jeg siger det. Nej, hvad? Du er så... Nu stopper du, Kæm! Jeg ryger så meget næste gang. Jeg magter ikke det her. Jeg skal bare væk. Jeg gider ikke det her. Så er det Tent, fordi han klirer... Nej, jeg ryger nu. Choose me, then. Black, de kan sgu da ikke bare... Hedder han Black, eller hvad? Ja, Hobie. Yes, så vær en fisk. Godt. Shhh. Du kan tjekke chatten. Nøj. Altså, når Cap han blev så stille i går... Så har jeg en lille bit smule nøje på. Hvad laver du der, Eskimo Joe? Nej. Hvorfor løber han derop i stedet for at løbe ned og fikse lyset? Det er så meget... Det er Eskimo Joes. Jeg har lidt med Kate, fordi Kate står over i hjørnet. Jamen, han kan sgu da tage den der. Det er den, jeg har... Nej, han har lige været derovre for han, at løse prøv den. Prøv at gå lidt ned, så. Cap, nu dør du. Jamen, det er det, hvis han så har dræbt mig. Han bruger også ufattelig lang tid på den, der gør han ikke. Jo. Nej. Okay, det kan ikke være Oddy, tror jeg. Det var det over, hvor Kate var. Gik du frem? Så jeg stod med Kate. Det ved jeg da ikke, men nu rører Posey. Eller der er ikke Posey, jeg stemmer på Twin World. Han beskylder folk så hurtigt. Ja, og så kommer jeg bare med den der... Bro, SGG note. Ja. Hvad fanden betyder det? Overstolen task. Ja, res. Ja, kan du huske det? Du havde sørst på Eskimo Joe, at han har meget travlt med at beskylde Tent lige nu. Han og siger, at han så ham komme op af venten. Okay, Tent. Altså, hvis det er ham... Ej. Men han er fandme også dum, han er. Brown sagde, at han så Tent komme op af venten. Det er så meget ham. Og ja, er det dig? Mm. Hvad er det, han hedder? Eskimo. Bru. Du fucking noob, mand. Eskimo Joes. Jeg ryger nu, jeg gør. Du var den
fucking irriterende type, ikke? Ja. Og så sidder der med de dumme høje hat. Eskimo gels. Og hvor kan det styr på det? Ja, jeg ryger så meget nu, jeg gør. De gider ikke at have mig derinde, fordi jeg gjorde det der. Det er også sygt irriterende. Ja, de bare, alle vil bare gerne klare taske, så så. Ja. Nej! Ej, nej, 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 nej. Den der skide hat der. De er bare alle sammen irriteret på mig nu. Jeg er en færdig mand nu. Altså, det er jo lige meget, hvad jeg siger nu, så vil folk bare kigge mig. Jeg gider ikke engang at sige noget. Ej, jeg ryger du bare. Ej, det er Kate. Der er du. Right. Ja, rigt. Ja, rigt. Oddy den. Hvem er det? Jamen, Oddy, han stod jo også på et tidspunkt i 18, men stod han bare kogt. Won't me get banned? Jeg gætter på det. Hvad fanden var det, der beskyldte mig? Oddy. Han havde også allerede stemt, mand. Jamen, det er Oddy. Bare se, så banner han os alle sammen nu. Jamen, nu... Ej. Ej, shit. Det er jo Posey! Jamen, det er jo fordi, jeg ender med at beskylde alle sammen. Hvor fanden er reaktoren? Den er heroppe. Altså, Posey skriver heller ikke noget, gør den det. Hvad sagde du? Posey? Jeg går bare op og siger, at jeg så ham vente. Og bare endnu mere sørs nu. Nej, jeg kan ikke engang trykke mere. Altså, hvis det ikke engang er ham. Jeg kan ikke, man kan kun trykke én gang. Posey, hvad laver du hernede? Ja, pas på, Leif, der kommer Posey. Posey kommer i reaktoren. Hvorfor løber han der? Prøv at løbe ind efter ham og se, om det er ham. Og han løber ud nu. Hvorfor løber han op? Han har jo klaret tal. Cafeteria. Han har fart på. Ja, lige og du her. Kommer løbe. Nej, nu ser jeg så også ud jo. Hvor fanden løber han af? Han er over ved admin. Nej, navigation. Han er løbet ind i navigation. Oxygen. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Vi dør jo. Og kattepik. Han er... Oh nej, oh nej. Kom nu ned, tag den der for helvede. Ja, nej, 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 for helvede. Ej. Posey, løb ikke over til den. Ah, nu for helvede. Hvad laver I? Posey, han er her ikke. Ja, det er Posey. Yes, Posey. Hvorfor fanden kan man ikke skrive? Posey er her ikke. Ja, det er Posey. Det er så meget Posey. Op og tryk, op og tryk, op og tryk, Leib. Tryk, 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 tryk. Where the fuck are you? Me, bae. Nej, for jeg havde klaret bae. Hvad fanden laver du den her? Hvis det ikke er jeg skal stemme. Jeg gik i panik. Hvor fanden er Posey? Jeg henter Bille. Hvis det ikke er Posey, Leib, så... Okay, seriøst. Jeg er totalt til grin, hvis det ikke er Posey. Ja! Ja, det var ham! Ja, jeg tænker, at det var det for nu, for nu er Billen også vågnet. Men det var mega fedt. Jeg fik lige den sidste. Han var mega sus. Jeg synes også, han løb sådan lidt nøjeren rundt. Nu op, du har slet ikke givet jo, ham. Jo, jeg skulle da sidde der og kigge på kamera. Jeg sidder og kigge i din skærm. Hej, skat. Er du så dejlig? No. Tak, fordi I så med på den her video. Det har været meget efterspurgt Among Us, og det kan godt være, at det er federe, når vi spiller sammen med alle de sædvanlige og sådan noget. Men det er lidt svært nogle gange lige, at alle sammen skal kunne sætte sig ned og så kunne filme samtidig. Så nu prøvede vi det her, og det tænker vi er okay. Og også, det kan være, vi kan spille med nogle seere, eller vi kan få nogle af dem samlet igen. Ja, jeg tænker, prøv at holde øje på Discord. Så kan det være, at vi plejer at filme sådan... Klokken 8-9 om morgenen. I skal være meget tidligt op. I skal være tidligt op og være klar. Lige pludselig så kommer der en invitation, og så skal I komme ind. Det er klar hver dag klokken 8 om morgenen. Og så kan I følge mig på Instagram, og I kan følge Kat på Instagram. Og så Bille på Instagram. Bille, han har ikke en Instagram. Ham kan I se ind på min Instagram. I kan følge Bille på Aula. På Aula. Ikke nu, han er ikke tilmeldt endnu. Han skal faktisk starte i vuggestue om en halv måned. Tak fordi I så med på den her video. Husk at subscribe, abonnere og alt det der. Så siger Bille farvel. Hej, hej.